5 gode råd til at spille flere spil med din familie og venner. Råd nummer 1. Hjælp med alle de huslige pligter. Råd nummer 2. Lok med slik og søde sager. Se hvad jeg har. Ej, noget dejligt slik. Hvis du ikke snart kommer og spiller med mig, så får du ikke noget. Råd nummer 3. Stjæl og gem deres mobiltelefon. Råd nummer 4. Klip ledningen til internettet. Råd nummer 5. Udskift dem med en robot. Cooley vil altid spille spil. Klodsmajor.